fik fedtet. Det er mig. Hey. Det er mig, der laver fede tricks på den her. Det er ikke... Jamen, altså, kan vi... Kom lige herop. Hej. Hej. Hvad hedder du? Hjalte. Hjalte? Og hvor gammel er du, Hjalte? Jeg er 15 år gammel. 15 år, og du er altså ekstremt god til at køre på løbehjul, jo? Ja. Okay, og hvor god er du? Jeg er lige kommet på landsholdet, ja, i løbehjul, og så er jeg vundet dobbelt Danmarksmester. Dobbelt Danmarksmester? Lige præcis. Og du er 15 år gammel? Ja. Det er det, jeg kalder en sej teenager. Mange tak. Hjalte, jeg har en udfordring. Har du? Ja, det har simpelthen lavet en udfordring. Jeg vil spørge dig, om du var klar på at udføre den. Jeg er mega klar. Er du det? Mm. Yes! Den er helt genial til dig. Tak, Hjalte. Okay. Skal du se, Hjalte? Ja. Her der har jeg sat 100 balloner op. Og så har jeg tunet dit løbehjul en lille smule. Ja. Fordi jeg har sat 168 nåle på. Ja. De er 17 mm lange. Mm. Og så tænker jeg, at du lige kan prøve at vise, hvor god du egentlig er. Jamen altså. Hjalte. For fan. Jeg elsker dig allerede. Nu skal du høre, hvor lang tid plejer du at køre på løbehjul, når du sådan kører rundt? Jeg kører omkring 20-30 sekunder. Bare lige sådan, hvis jeg bare lige hurtigt skal frem og tilbage med nogle tricks på. Hjalte, du skal køre lidt længere tid end 20-30 sekunder. Ja. Hvad tror du udfordringen bliver? At jeg bliver træt. Det bliver hurtigt og hårdt. Okay. Perfekt. Men du er klar på den stadigvæk, ikke? Jo. Fedt. Så ud og gør dig klar. Godt, det gør jeg. Og imens Hjalte gør sig klar, så skal I høre rigtig godt efter derhjemme. Du ved det. Ud på floor, når det går. Hjalte, han skal altså springe 100 balloner. Han har 1,5 minut, og ballonerne de hænger i forskellige højder. Og så har jeg også pimpet Hjaltes løbehjul en lille smule. Jeg har nemlig sat 168 små nåle, som er 17 mm lange. Så vi springer klar herude til tricks. Okay, er du klar, Hjalte? Ja. Så siger vi 3, 2, 1, værsgo! Ja! Yes! Nu kører det! Sådan, Hjalte! Og vi er oppe på 25. Ja! Ej, det er en flot bane, jeg har sat også. Sådan, Hjalte! Ja! Ja, den der, den er svær. Så skal der bare tælles. 25, 26, 27, 28, 29, og så var der 8, der røg op i loftet. Det er 37, så det er 100 minus 37. Resultatet er 63 balloner. Og så skal vi bare rydde op. Det er ikke mig.